Og så skal jeg for en god ordens sige også, at vi optager den her session, sådan så I har muligheden for at kunne gense den efterfølgende. Så får I tilsendt et link til en video, hvor I så kan se, hvad det var, vi har vist og talt om. Så hvis der er noget, I lige går glip af, så kan I altså have mulighed for at gense det. Jeg vil starte med at vise det lidt i slideform med nogle screendumps og nogle små videoer. Og så bagefter så går vi over i liveudgaven af AS Learning og kan vise tingene sådan mere ad hoc. Men jeg har erfaringer med, at det er en mere effektiv måde at vise det på med indhold osv. Vi skal primært fokusere på AS Learning og AS Learnings funktioner, og så skal vi se på nogle af de ting, som, hvor vi snakker sammen med andre platforme og udnytter det bedste fra de forskellige platforme, der er på markedet. Så vi skal i høj grad se på nogle af de sammenhæng i det, og så bliver det med fokus på i første omgang fjernundervisning. Så kan vi godt slutte af med nogle andre spørgsmål til AS Learning, men det primære fokus er på, hvordan man kan bruge platformen her effektivt til fjernundervisning. Hvis man er, er privatskole og har skoleintra, så har man som sagt muligheden for at få adgang til AS Learning via en knap. Det skal vi se på om et øjeblik. Hvis man ikke har skoleintra, så kan man bruge AS Learning-platformen rent, altså ved simpelthen bare at logge ind på den. Det kræver selvfølgelig, at man har en aftale med os, men så vil det være en unik internetadresse, så man går ind og så ryger man direkte ind i AS Learning. Men er man privatskole og har skoleintra i forvejen, så er der altså også et link fra skoleintra herover. Så det kan vi lige starte med, hvordan det ser ud. Så går man over fra Classic over i Modern, så har man så under sit navn et link over til AS Learning. Vi har tilbudt til før i tiden, har vi tilbudt de fleste af AS Learnings funktioner inde i skoleintras, altså den moderne visning af skoleintra. Vi har nu valgt at splitte de to ting op, fordi der kommer så mange nye funktioner i AS Learning, der finder vi det mere hensigtsmæssigt, at man som skole tager stilling til, hvor vil man gerne bruge en ren læringsplatform, og hvor vil man gerne bruge en kommunikationsplatform, som skoleintra er. Så det er altså derinde, man kan finde linket til det, og ellers så kan man altså logge direkte ind på AS Learning og springe det her led over, hvis det skulle være. Så kommer man så over til startsiden. Det her er en visning på en startside for en elev, hvor eleven har et overblik over de fag, eleven er tilmeldt. Det er en meget klog lærer, altid lærer, han hedder Niels Olsen hele vejen igennem. Men der kan vi se de fagkort, altså de fag, hun er tilmeldt, og vi kan se, eller hun kan se de opgaver, der måtte ligge til hende. Hvis der ligger nogle opgaver eller lektier eller meddelelser inde i de forskellige fag, så kan hun her få så et hurtigt overblik. Og der er forskellige måder, hun kan få det overblik på. Blandt andet også via vores app. Det kan jo også være rigtig relevant at bruge appen som alternativ til det, vi ser her, desktop browserudgaven. Ja. I sådan en platform som den her, der er der en hel masse dedikerede værktøjer, hvor det giver rigtig god mening at bruge de her værktøjer som et noget stærkere alternativ end blot at uploade Word og PDF-dokumenter. Så vi kommer ikke til at gennemgå alle de her værktøjer, bare roligt. Men der er her en hel masse. Det er en pædagogisk værktøjskasse, kan man sige, eller didaktisk værktøjskasse, hvor vi har en masse muligheder for forskellige feedbackformer og en masse muligheder for at gøre det meget synligt for eleverne, hvad det er, de skal arbejde med, hvornår, og gøre det meget synligt for lærerne, hvor langt eleverne er nået med de forskellige ting. Og
det her, det genererer en masse data, som læreren får til rådighed, som man kan bruge eller lade være, som giver nogle indsigtsmuligheder i, hvor langt eleverne de er, og er der nogle opgaver, man mangler at få rettet, eller om man skal sende en rykker, eller hvad der nu er nødvendigt. Og så er det jo lidt forskelligt, om man er i indskoling, mellemtrin eller udskoling. Er man i indskoling, så er en platform som det her mere lærerens værktøj til planlægning og deling af mellem sine kollegaer. Er det på mellemtrin og udskoling, så er det ligesom meget elevernes mulighed for at tilgå materialet. Og det er selvfølgelig ikke relevant at bruge alle værktøjer, hvis man er på indskoling eller mellemtrin, men jo længere man kommer op, jo mere relevant bliver det med de her værktøjer. Og taler vi fjernundervisning, så giver det jo selvfølgelig også rigtig god mening at bruge dem her. Hvis vi sådan lige tager kort omkring nogle af de værktøjer her, så har vi jo testværktøjet eller quizværktøjet. Og det jeg gerne vil vise her lige om lidt, det er vores læringsstig. Vi har forskellige muligheder for at lave læringsstier, og den der ligger mest op til e-learningsformen, som det her jo er, der er det nødvendigt at for den til at fungere, at man indlejer nogle små tests undervejs, som man kan bruge enten PDF-dokument eller andre sider til at vise, til at føre eleverne ind i noget indhold. Og så kan man i sådan en læringssti lade dem tage en lille test eller quiz undervejs, der sikrer, at de har fået forståelse for det, de lige har gennemgået, og sender dem i forskellige retninger afhængig af, hvor godt eller dårligt de svarer på testen, sådan så de enten kan få noget mere hjælp og få nogle andre typer vejledninger, eller at de kan komme videre til den næste opgave. Og når vi ser på sådan noget med test og quiz og den slags ting, så er der jo rigtig mange, der primært arbejder med multiple choice, altså ligesom køreprøve med nogle forkerte og nogle rigtige muligheder, og så skal man klikke af her. Men det testværktøj, vi har i It's Learning, giver altså også nogle muligheder for, at det er lidt sjovere at besvare en test, og lidt anderledes måde at gøre det på også. Altså vi har også multiple choice, men også det her, at man kan tage elementer og trække og sætte sammen. Det kan også være billeder, man sætter sammen. Vi har også med blokke, hvor man skal sætte noget i en bestemt rækkefølge. Det er stort set ligegyldigt, hvad man underviser i, så er der noget med, at man skal lære at sætte bestemte ting i bestemte rækkefølger. Og her er der sådan nogle træk- og slip-funktioner, hvor man kan trække blokke i den rigtige rækkefølge som en besvarelse på en test. Eller som i det her tilfælde, hvor vi sætter noget tekst sammen med nogle billeder som besvarelse af en test. En anden ting, som kan være rigtig godt at lægge ind i sådan en læringssti, det er nogle sider, der forklarer. Det kunne være PDF'er, men vi har også sådan et sideværktøj, som er en slags, hvad skal vi sige, meget simpel hjemmeside, hvor man kan bygge det op med nogle indholdsblokke, og man kan indlejre nogle videoer, YouTube-videoer, som vil blive afspillet herinde i platformen. I stedet for at sende eleverne ud på YouTube, så vil de blive afspillet her. Så det kan man indlejre i sådan nogle indholdsblokke. Og så kan man designe det lidt, sådan bytte rundt på blokkene, sådan så de passer og giver god mening i forhold til det, man gerne vil forklare. Så det er altså et spørgsmål om at få bygget en læringssti op af nogle sider, der fører eleverne ind i noget emne og forklarer noget, og så afveksle det med nogle små test undervejs. Så det vi skal se på nu, det er, hvordan man sådan bygger sådan en betinget og adaptiv læringssti op, som man kalder det. Så det jeg har her, det er så værktøjet, hvor jeg kan sætte de her betingelser op. Og vi kan lige se på, hvordan det fungerer. Så nu er jeg inde i en undervisningsplan i It's Learning, og så tilføjer jeg en læringssti som en aktivitet. Så jeg går ind i Vis alle, og så går jeg ned og siger, nu tager vi sådan en læringssti. Og så giver jeg den lige en lille titel her. Og så kan jeg så gå ind og sige tilføj ressource. Og der er det altså nødvendigt, at jeg har
bygget de andre ressourcer op i forvejen, altså lavet de her sider og små test, før jeg går i gang med at lægge det ind i en læringsstil. Så der har jeg en side, der forklarer noget her, og så går jeg videre og laver en lille test. Det kan måske være med 2, 3, 4 spørgsmål, og så videre til det. Og så kan jeg så bestemme, hvilke kriterier jeg skal afgøre, om eleven bliver sendt videre. Så det kunne enten være fuldført, eller det eller en karakter. Det kunne også være procenter. Så hvis eleven har svaret rigtigt på minimum 75%, så bliver de sendt videre til trin 4. Eller så bliver de sendt til trin 3, hvor de får noget mere forklaring, måske på en anden måde. Og så kan jeg sådan bygge det op. Jeg kan også lave diskussionsforum, og de kan ikke komme videre i den, før de har kommet med et indlæg i det her diskussionsforum. Jeg kunne også lægge en opgave ind, og så afgøre, om, hvordan de besvarer på det. Og så skal jeg så gøre den synlig til sidst for eleverne, så de kan gå i gang med at tage den. Så det er en måde at bygge den op på. Vi skal lige se på en anden måde at bygge den op på. Man kan også tage alt materialet og lægge ind i en mappe, og så kan man omdanne den her mappe til at være en læringssti. Så det viser jeg lige her. Der er jeg inde i ressourceområdet, og så går jeg ind og finder den mappe, jeg gerne vil omdanne. Og så går jeg simpelthen op i den her knap med de tre prikker på, og så siger jeg opret læringssti. Og vupti, så har jeg sådan set lavet en læringssti. Så mangler jeg, så er det selvfølgelig rækkefølgen, som jeg lige skal bytte lidt rundt på, så det giver god mening. Og så skal jeg så også sætte nogle kriterier op for testen her, eller for de test, der måtte være. Så kan jeg gå tilbage igen til, eller føre læringsstien tilbage til en normal mappe, hvis jeg har brug for det. Det er sådan, at alle de aktiviteter, man lægger ind i den her læringssti, de forsvinder sådan, så at det ikke er muligt at tilgå det her materiale, medmindre man går igennem den her læringssti. Så det er sådan en meget styret proces, hvor læreren bestemmer, hvilken rækkefølge det skal være i, og hvilke kriterier, der skal til, for at man kan gå videre. Eksempelvis, hvis man skal besvare en opgave undervejs, så kan man angive, skal det være, når eleven har sendt opgaven, at de kan få lov at gå videre, eller er det først, når læreren har godkendt opgaven, at de kan få lov at gå videre. Og det er naturligvis også muligt, at eleverne kan forlade læringsstien og komme tilbage til den senere og arbejde med den. Så hvis man har sat opgaven til, at det er først, når læreren har markeret, at den er okay, den her opgave, vil eleven automatisk få en besked om, at nu har læreren gennemgået din opgave, nu kan du gå videre med din læringssti. Så det er sådan i virkeligheden virkelig avanceret programmering, der sker i baggrunden, men det er, som I kan se, forholdsvis simpelt at sætte op som lærer. Så vi har prøvet at gøre det så brugervenligt som overhovedet muligt. Så skal vi lige sådan se på, hvordan ser det ud som elev, når man skal gennemgå sådan en læringssti. Her går eleven ind og klikker på læringsstien og trykker på start. Så kan hun så se den her forklaring på det her med Kina-handlen i mit historieforløb. Og så får hun en lille boks nede i højre hjørne, hvor hun så får at vide, nu kan hun fortsætte og gå videre og tage en test. Så der går et lille stykke tid, før den der boks kommer op, så man ikke bare bladrer sig igennem. Og så kan hun så gå ind og svare her. Her er det, i det her tilfælde, der er det så multiple choice testformen, der er i. Hvis I ser op i venstre side, så kan I se, at den slår en streg hen over de ting, som hun har gennemgået. Hun kan godt gå tilbage på dem, men så kan hun ligesom se, følge med i, hvor langt hun er nået. Og så er der et eksempel her på diskussionsforum, hvor hun kan komme med et indlæg i forhold til det her diskussion. Og der kan hun også optage det her link som en lydfil eller som en videofil ind og komme med som et indlæg, så det ikke kun er tekstbaseret. Men det også er muligt rent visuelt eller med lydfiler i det. Ja, hvis der er nogle spørgsmål til læringssti, så kan de måske lige poppe frem nu, ellers så går jeg videre.
Ja, vi har jo integration til nogle af de andre platforme, som man bruger ofte til undervisning. Der er det jo lidt forskelligt med skolerne, om man bruger Office 365, eller om man har Google. Og vi integrerer til begge platforme, så vi startede ud med at lave et tæt samarbejde med Google, Google for Education. Så har man en Google for Education konto, så kan man knytte den til et learning, og så kan man få glæde af de smarte, især kollaborative værktøjer, som man har med Google, så man kan arbejde med Google-dokumenterne herinde i. Er man gået i gang med Classroom, men savner nogle features, så kan vi simpelthen adaptere Google Classroom ind i et learning, så man kan arbejde videre med det der, og eksempelvis kunne afgive danske karakterer eller nogle af de andre features, som vi har i learning, som man ikke har i Google Classroom. Og ligeledes så har vi haft meget fokus på Office 365, som jo er meget populært her i især i Danmark. Så også at få mange af de værktøjer ind i, og kunne, så eleverne har glæde af at kunne arbejde kollaborativt og arbejde med nogle af de dokumenter, de kender, og ligeledes med lærerne. Det kræver, at man har sat det op i et learning, at en systemadministrator har sat forbindelsen op til ens Office 365-konto eller Google-konto, altså til skolens konto. Hvis man har Office 365, så kræver det også, at man går over som systemadministrator på skolens Office 365 installation og tillader, at It's Learning og Office 365 kan snakke sammen. Og når det så er sat op, så vil den fremover kunne huske, når en elev eller en lærer logger ind i It's Learning, at det er dig, der har den her Google-konto eller Microsoft-konto, sådan så man ikke bliver mødt af login og password hele tiden for de to forskellige platforme. Der vil den kunne huske det fremover. Så det er virkelig, virkelig smart. Så det, der er mulighed for her, det er, at vi eksempelvis i opgaveværktøjet kan hente Google Sheets eller Google Docs ind i opgaveværktøjet, og så eleverne kan besvare hvis man har lavet en formular eksempelvis i Google Docs, så kan man sætte den op til, at der bliver lavet en kopi til hver elev, så de kan besvare deres egen kopi, så man ikke skal sidde og håndtere det en af gangen, men at It's Learning simpelthen laver styringen af Google Docs automatisk, og også automatisk laver rettighedsstyring, det vil sige, hvis man har lavet en opgave her i Google Docs, som eleverne besvarer, så når de har besvaret opgaven, så er den låst indtil, at læreren eventuelt låser den op igen, sådan så eleverne ikke bliver ved med at rette i den, efter de har afleveret. Sådan nogle ting har vi mulighed for at kunne styre via It's Learning. Og så vil den simpelthen kunne lave automatisk mappestruktur over i Google Drive, sådan så at når eleverne besvarer opgaver, så vil de besvarelserne både kunne tilgås fra Google Drive og fra It's Learning, så man kan se det begge steder. Det vil den simpelthen lave fuldstændig automatisk i baggrunden. Så det er sådan en meget, meget dyb integration, også bekendt den dybeste integration til Google, i forhold til andre platforme. Og samme strategi gælder sådan set for Office 365. Det er jo lidt forskelligt, sådan som teknologierne fungerer, men her har vi altså mulighed for at kunne skabe forbindelse til både OneDrive og til SharePoint, hvor man ligeledes kan lave opgaver og rettighedsstyringer via It's Learning. Jeg har kun mulighed for at tilføje materiale. Og i Office 365, der kan jeg så bestemme, om dokumentet skal linkes ind i e-learning, så man stadigvæk styrer dokumentet ud fra Office 365, eller om den skal uploade en kopi til e-learning. Så det kan man selv styre som lærer der. Der er det lidt anderledes med Google. Der vil det jo blive ved med at være et link der. Så der er noget dyb integration der, og jeg har lavet
nogle videoer, der beskriver det sådan ret præcist, arbejdsprocessen i det, sådan, så hvis I gerne vil se nogle flere detaljer om, hvordan man arbejder med Office 365 eller Google, og opgaveafleveringer osv., hvor det er, man klikker, og hvordan det er, man klikker. Så har jeg lavet nogle videoer, der ligger på YouTube, der var en 6-7 minutter, der forklarer om integrationen med de to platforme. Noget helt nyt, som vi har lavet, det er integrations til Teams. Det har egentlig længe været en strategi fra et learningside at lave integration til Microsoft Teams. Men med coronatiden her, så blev der sat ekstra damp på kedlerne, sådan så vi i hvert fald kunne få kommunikationsdelen ind i Edge Learning. Vi har selv før forsøgt at lave konference, video, online værktøjer, men det vi bare må sande, det er, at det kræver enormt stor serverkapacitet og meget, meget avanceret teknologi med lokale servere spredt rundt i hele landet, i alle de lande, vi er i. Så det er så store muskler har vi ikke som læringsplatform, men det har Microsoft og Google, og derfor er strategien hellere at bruge deres værktøjer, og det har Zoom jo også, så også at bruge deres værktøjer og få det ind i. Så i første omgang, så har vi fået det til at virke med Microsoft Teams, og lige nu der sidder vores udviklere og arbejder på at få Google Hangout Meets ind i Edge Learning også, så det også bliver en del af det. Men vi kan jo lige se på, hvordan det virker. Så det, jeg kan gøre som lærer, det er på forsiden af et fag at gå ind og sige tilføj en begivenhed, og så kan jeg sætte et klokkeslæt op på den her begivenhed, hvornår det er. Jeg kunne lave fremmøderegistrering, hvis jeg ville det, i det, og så kan jeg så sige fjernundervisning i Teams, og så kan jeg lige lægge en lille indledende tekst ind i her. Og i den her editor, der er så kommet en ekstra lille knap, og det er så en Teams-knap, der er herovre i højre side, som jeg klikker på nu. Og så kan jeg oprette et mødelink, som så vil kunne tilgås direkte herinde fra Edge Learning. Jeg skal lige sætte klokkeslæt på en gang til, det slipper jeg så ikke for. Men så vil den lægge sig ind her og være klar til, at man kan holde et møde der. Og det vil så kunne ses på forsiden af faget. Så når eleven logger ind på det her fag, så vil de kunne se, at nu er der et teamsmøde, som de skal deltage i. Så der kan vi lige se på, hvordan ser det ud som elev. Så nu er jeg logget på som elev. Så har jeg så muligheden for at kunne klikke på det der på forsiden af linket. Men hvis man har kalenderen koblet til Edge Learning også, det kan man bede om, hvis ikke man har det, så vil eleven også kunne gå ind i kalenderen og se skemabrikken, og kunne, hvis man bruger planer, åbne planen og så sige, hvad er planen for i dag? Der ligger nogle opgaver, og der ligger nogle lektier, jeg skal lave. Og så kan jeg gå herop øverst, og så sige deltage i Teams-møde, og så vil den åbne Teams, og så kan jeg gå i gang der. Og det er en lignende integration, vi vil lave med Google Hangout Meet, så det virker på nogenlunde samme måde. Så det er det, der bliver arbejdet på lige nu. Vi har jo også mulighed for at integrere Zoom. Det fungerer teknisk set en lille smule anderledes. Det fungerer som et plugin, der først skal installeres, når man har lavet en aftale med Zoom. Og der skal man have en betalingsaftale med Zoom, for at der er styr på rettighederne om GDPR og den slags ting. Der har været noget polemik om, hvor sikkert Zoom var. De har lavet rigtig mange sikkerhedsopdateringer her på det seneste, sådan så at der er styr på den del af butikken. Så har man betalingsversion af Zoom, så kan man få den lagt ind i Edge Learning som et plugin. Og så vil man på nogenlunde samme måde gå ind og sige tilføj en begivenhed, og så kan jeg lave et Zoom-event her, og så vil jeg så her sige tilføj ressource, og så gå ned og finde mit Zoom-plugin i den, og så vil den ligge sig ud, så kunne jeg komme med en beskrivelse til det, men så vil den altså så ligge sig ud her på forsiden under mit fag her, på klokkeslættet, så kan jeg klikke på det, og så vil den sende eleverne direkte ind på et Zoom-møde, så det kan sættes op på den måde.
Så det skulle give nogle gode muligheder for, at vi udnytter de muskler, som de specielle platforme til online-undervisning, fjernundervisning, at de har, og så tage det bedste fra de verdener og putte ind i vores læringsplatform, så det hele er samlet et sted, og eleverne har one point of contact, når de skal se, hvad der er undervisningsmateriale og planer og opgaver og møder osv. Det vi også har mulighed for, lige sådan som Zoom, så har vi sådan forskellige plugins. Der har vi Kaltura, og vi har også SkoleTube. Så her er det et eksempel på Kaltura, men det kunne lige så vel være SkoleTube, hvor det også bliver lagt ind i. Det er i deres miljø, det kører i, men det er bare, at vi har mulighed for, via det, der hedder en LTE-integration, at kunne tilgå det inden for et learning, uden at det er nødvendigt for hverken lærer eller elever at skulle blive mødt af login og passwords og skulle sådan skifte platforme, så man bare har adgang til det hele herinde fra et learning. Og endelig så er der jo så beskedsystemet, som vi har, som er meget inspireret af de sociale medier, Messenger-værktøjet, hvor elever kan skrive til hinanden, og lærer kan skrive til et helt hold på en gang, eller til flere hold på en gang. Der har eleverne ikke helt lige så mange rettigheder, og skulle der være elever, der ikke kan finde ud af sådan noget med Messenger og opføres ordentligt, så kan de også blokeres i det, hvis det er. Men det er jo noget, der minder, vi har designet det på en måde, så det minder rigtig meget om de sociale medier, så det er nemt og intuitivt for de fleste at gå til. Og ligeledes så er der også notifikationer, som bliver genereret automatisk, så når man har rettet en opgave, så får de automatisk en notifikation. Og man har også mulighed for at sende en hurtig rykker til dem, der ikke har fået afleveret en opgave. Laver de gruppearbejde omkring opgaver, så vil et kommunikationsværktøj også, messengerværktøj også, knytte sig til opgaven, så de kan, dem der er i den gruppe, diskutere, hvordan den skal besvares, og har noget historik om, hvad de har aftalt omkring det. Og det hele fungerer også på app, på Android og på iPhone og på tablets, både som browser og som i app-versionen. Ja, nu har jeg talt i en halv times tid, og nu vil jeg sådan lægge det op til, om der skulle være nogle spørgsmål omkring det her. Så nu går vi mere over, ja, i Q&A-session. Der har jo været lidt løbende her i chatten, som ikke har givet så meget mening at bremse dit oplæg med. Der har blandt andet været nogle Aula-brugere, som har ellers har været glade for indsats, og det er vi jo glade for at høre altid. Og så har der været lidt omkring Hangout, og der har jeg lagt hovedet på bloggen og sagt, at det vil være integreret til seneste skolestart 2021. Det ved jeg ikke, Philip, om du har hørt noget andet. Vi håber på, at det er før. Men, ja, jeg har også sagt nær fremtid, og allersenest til 2021. Ja. Men vi har da et spørgsmål, hvis du kan unmute Susa. Jeg tror næsten, jeg vil skyde på, at det er Susanne. Ja. Ja, ja, det er mig. Det er, du, i den der læringsstil, så sagde du, at hvis man nu havde lavet sådan en mappe, så kunne man lægge filerne ind, eller de forskellige, så skulle man lægge dem ind, før man kunne fordele dem. Og så tænker jeg, hvis du nu vil linke til noget, altså du havde nu for eksempel YouTube-klip, som du havde lagt ind, det kan man vel ikke gøre for en mappe, eller hvordan foregår det? Jo, du kan i den her mappe, der kan du oprette en aktivitet eller en ressource, hvor du indlejer den her YouTube-video. Okay. Sådan så det bliver afspillet ind i det. Jeg skal da lige prøve at se, om jeg kunne lave en hurtig demonstration på der startede lige noget YouTube her. Så om et øjeblik, så skulle jeg lige kunne vise, hvordan det ser ud. Så hvis jeg går ind i mit fag her og er
inde i, i ressourceområdet eksempelvis, så kan jeg her gå ind og sige, hvis jeg bare, det er bare en video, jeg gerne vil tilføje, så kunne jeg vælge den der, ja, det er flere værktøjer, jeg kan vælge, men så det kunne være en opgave, eller en arbejdsopgave, eller afleveringsopgave, men det kunne også bare være et notat, som jeg, som jeg tager her, og så siger jeg video, og så har jeg sådan et lille symbol heroppe i min editor, der hedder integrer. Og her, der kan jeg sætte min, min video ind her. Sådan der. Så ligger den som en, en video, som kan afspilles inden fra S-learning fremover. Så den kunne man også sagtens lægge ind i en læringsstige eksempelvis. Og må jeg så lige udvide til, hvis du så vil linke op til en læringsplatform. Det er jo ikke alle læringsplatforme, hvor dybe link de virker, men nogle af dem gør det. Er det så samme, på samme metode, du vil bruge? Det ved jeg ikke, om jeg helt forstår spørgsmålet til. Det her, det er jo en læringsplatform. Ja, men altså, ja, men hvad hedder det? Hvis jeg nu ikke har mine dokumenter på et PDF, men jeg gerne vil have, at de går ind og ser dem på Dansk Gyldendal, eller hvad jeg nu har. Okay, på den måde, ja. Ja, altså, man kan lave simple links til det også. Og så kan man, hvis man vil have den her indlæringsform, så kræver det, at udbyderen af den service arbejder med den teknologi, der hedder OEmbed, og det er den, som YouTube og Vimeo og ThinkLink og Padlet, sådan nogle services, de bruger den teknologi, der hedder OEmbed, der gør det muligt for os at indlejre det og afspejle det her indenfra. Der er Gyldendal ikke endnu, så her vil man i det tilfælde, der vil man simpelthen tilføje et link, så man kan linke til den ressource. Okay, og ellers vil du bruge notat, fordi det så kunne blive indlejret? Det kunne være notat, det kunne også være sideværktøjet, det kunne også være, at jeg vil lave en arbejdsopgave, hvor at her gør jeg lige sådan indlejre videoen i, og så sige, at den her opgave, det er en lektie, og sætte en deadline på den. Så får jeg nogle flere værktøjer til rådighed. Så det kommer lidt an på, hvad det er, man gerne vil. Om det bare er, at man viser en video, eller om man vil gøre det til en aktivitet, og man kan også sætte læringsmål på, og så videre, så videre. Så overalt i platformen, der har vi den her editor, hvor det er muligt at dels at formatere tekst, og sætte links ind og billeder ind, og optage lyd og video, og så også at indlejre ThinkLink, Padlet, YouTube og så videre, den slags service. Tak. Ja. Så har jeg lovet at spørge dig, Philip, fordi det var lidt en nyhed for mig. Naushin siger, at man ikke kan planlægge et hangout ud i fremtiden. Jeg ved ikke, om du vil sige mere til det, Naushin. Det har jeg ikke hørt, at man ikke skulle kunne. Kan du unmute, Naushin? Ja, altså, jeg ved heller ikke, om jeg har forstået det rigtigt, men vi fik at vide, at man i hvert fald ikke kunne bruge gamle links, så man skulle oprette nye links, så hvis man havde et link fra tidligere, så kunne man ikke gå ind og invitere i det samme rum mere, og at der var nogle problemer med at oprette fremtidige links, men jeg ved ikke om, jeg har ikke prøvet det af, eller ved ikke om det er aktuelt overhovedet, men det var bare min vidsthed om det. Altså det, som It's Learning arbejder på, det er at kunne integrere også med Google Calendar. Og hvis du opretter et Hangout Meets via kalenderen, så har jeg i hvert fald set, at det er muligt med fremtidige links. Jeg har ikke oplevet, at der skulle være nogen problemer med det. Nej, det er altså faktisk rigtigt, at alle de gamle, jeg arbejder på Meet, og alt hvad der var link før, de virker faktisk stadigvæk, men kun dem, der man har oprettet før. Og nu er det kun koder, der kan tilgås ved. Og så kommer der godt nok et link, når man kommer ind, så man så kan sætte ud. Men det er først, når du er inde i rummet, og det gælder kun så længe, at den chat, den er åben. Eller det rum, det er åben. Okay. Sådan er det lige nu, efter opdateringen i starten af ugen. Nå, okay, ja. Så nyt opdateret er jeg ikke på, eller er vi ikke på Google. Vi har før lavet lignende webinar, hvor vi har brugt Google Hangout Meets, hvor vi lavede det sammen med Google, hvor det fungerede glimrende, men jeg ved ikke, om det er nogle sikkerhedsopdateringer, eller
hvad det er. Men i hvert fald, så skal så vil Hangout Meets kunne tale sammen med et learning og kalender. Og nu sagde vi før, at 2021, det er faktisk i 2020, at de forventer, at de bliver færdige med Google Hangout Meets. Kan man tænke, at det har, at det er noget covid-relateret, at der er kommet den her ting nu her, fordi der er nok belastning på? Ja, det ved jeg ikke. Nej, det vil blive rent gætværk. Ja, jeg har ikke hørt om. Ja, vi er jo ikke Google-repræsentanter, men altså det er da godt, at I lige underretter os om det. Jeg vil da også her i chatten nu nævne Philip også vores gode YouTube-kanal, så jeg linker også lige her i chatten, hvis I vil høje der. Og for vores skoleintra-kunder, der linker jeg også til en vejledning i, hvor I finder jeres learning gennem jeres skoleintra. Så det ligger jeg højt lige øje med chatten nu her. Ja, når det handler om YouTube, så kan jeg lige kort vise her, at vi har lavet sådan en fælles YouTube-kanal nu, hvor der ligger lige knap 500 videoer på i forskellige sprog. Så taler man finsk, så er det også muligt at få det på finsk. Men vil man gerne have det på dansk, så skal man sådan lige scrolle et godt stykke ned inde på YouTube-kanalen. Så her, der finder man under Danmark Tutorials, der ligger en hel række videoer, og vi prøver at holde dem så korte som muligt, så de fleste af videoerne er på 3-4 minutter, så nogle enkelte nogle på 6-7 minutter, der forklarer om enkelte ting, hvordan laver du en opgave, hvordan indlejer du en YouTube-video, eller hvad det nu måtte være. Så der har vi gode videoer på det også.